Velkommen til MarketTimer.dk. Det her det er Hans-Henrik Nielsen, og jeg vil lige give en lille update på min øh, beholdning af gen Store Nord aktier, som øh, jeg ved, mange af jer har fulgt med ind på Facebook, og, og jeg kan se, øh, flere af jer har spurgt til, om, om jeg snart var ved at være bekymret for, øh, om den skulle til at falde. Øh, hvis vi lige prøver at kigge på aktien øh, sådan overordnet på ugechartet, så er vi herovre, og øh, min trendmodel på uget basis, den tillod mig at starte med at gå ind sådan her omkring de 240 i slutningen af april. Ikke at jeg nødvendigvis bare hoppede på der, så timer jeg det jo som regel over på, på mit dagschart, men det var herfra, at jeg, at jeg fik tilladelse, kan man sige, af mit ugechart til at begynde at, at, arbejde med igen Store nord. Jeg kom ikke ind lige her i starten, og det var den simple grund, at jeg holdte et par andre aktier, og jeg har jo en meget stram styring på min, på min risiko, hvor meget må jeg, må jeg risikere per aktie, og hvor meget må jeg risikere i det hele taget. Så, så lige på det tidspunkt var der ikke muligheder for det, ifølge mine handelsstrategier. Men jeg fik muligheden senere her, den, jeg mener faktisk, det var den 10. august, jeg, jeg gik ind, Øhm, og så steg den jo flot op dagen efter, øh, og det var, jeg sad jo og var, var super glad, og så faldt den ellers ned og lavede det her candle, som egentlig var lidt bekymrende. Øh, fordi når, når vi får et candle som dette her, så, øh, så viser det jo, at der har været købere, men at der har siddet en ordentlig portion sælgere, øh, og så har solgt ned. Og dagen efter fik vi en dag et, et, et godt salg ned her, øh, eller ikke godt for, for min, men, men der var kraft på salget. Og det bekymrer mig en del, øh, fordi øh, der var jeg ved at tro, at det her det skulle blive en af, af de aktier øh, for første gang rigtig længe, som bare gik stik direkte mod mig og, og vendte om øh, i det øjeblik, jeg købte den. Øh, og det sker jo selvfølgelig en gang imellem. Men den gav ikke et signal, og det øh, gjorde vi jo bare, at jeg holdt ved den, og den røg op igen, øh, på regnskabet blandt andet jo, øh, og står nu stille og roligt og tykker sig opad. I dag er, er den faktisk ganske fin opad, og det jeg selvfølgelig rigtig godt kunne tænke mig at se, det var, at øh, denne her top fra, øh, som den lavede tilbage han kunne jeg rigtig godt tænke mig at se, den lige blev brudt, fordi det vil vise alle de sælgere, der sad her, at øh, de havde taget fejl, at, øh, at det var helt forkert, at den blev skudt sådan ned herfra, og øh, det vil sige, det der også sker psykologisk, når man har solgt ud, og den så begynder at falde, så sidder man og klapper sig selv på skulderen, og så siger at det var virkelig godt gået, øh, og så begynder den at stige, og så begynder man at sidde og komme i tvivl og tænke, øh, skal jeg videre, om, om jeg virkelig skulle have solgt den? Og hvis den så bare kører videre op herfra, så begynder man at tænke, hmm, jeg tror lige, at jeg ser, hvor hurtigt jeg kan nå med igen, så har jeg ikke haft så, så stort et tab, og så kan det i sig selv presse øh, priserne opad. Øh, mit stop det ligger sådan her lige omkring den blå linje. Jeg ved ikke lige, om jeg har fået det justeret helt til, men det ligger sådan lige omkring break even. Så skulle vi vende rundt nu her, så er det ikke øh, verdens undergang for mig. Tror jeg tror faktisk lige, den ligger en anelse lavere end, end det her, men, men, det er sådan lige på, på nogle få decimaler. Hvis vi lige kigger på øh, GN så har den jo i den her periode, nu har jeg lige markeret den med, en, med en grøn firkant her, det er her, hvor jeg har måttet købe den i denne her omgang. Men tidligere, så har vi haft øh, tilbage i, i 2016 og 17, der har den jo været fantastisk god ved os, og øh, vi startede med at måtte købe den op her omkring de 140 tilbage i august 2016, og så var den ellers på ugechartet i køb. Øh, helt her ind til omkring øh, 200, så, altså det var sådan en, en sted mellem 40-50% forrentning, hvis bare man har holdt på ugechartet. Det gør jeg jo så ikke, jeg er inde og, og time den for at se om, om jeg kan finde de swings her. Øh, og der kan man selvfølgelig sige, nu, nu blev vi sendt ud her, eller jeg blev sendt ud her, så sagde jeg, nu, nu må jeg faktisk ikke holde den mere. Det var her omkring de 200. Øh, og, og så steg den jo til 240, så det er jo 20% før jeg måtte komme med igen. Og der kan man sige, var det ikke lidt, lidt dumt, fordi 20% på, på, på sådan en som, som denne her, øh, på hvor lang tid, fra oktober til, til maj, øh, 20% er det jo aldeles glimrende, dem er jeg jo nu gået glip af. Ja og nej. Det vi skal huske på, det er jo, at jeg har jo ikke bare siddet og gloet i markedet og tænkt, øh, jeg vil bare være ude i til og køb igen. Jeg har jo været inde og fange nogle aktier som til gengæld løb hurtigere end markedet. Og i den her periode, der kan vi jo se på vores relativ styrkeindikator, jamen der gik der GN ikke hurtigere end markedet. Der skete altså ikke specielt meget. Den, i bedste fald klarede den sig lige så godt som markedet. Og så var det først senere, at den begyndte for alvor at, at stikke af og klare sig bedre end markedet. Så jeg har jo bare været inde i noget andet i den her øh, periode. Og det man også skal huske på, det er, at det er jo altid nemt at sidde og så sige, ja, men jeg skulle jo også have været inde fra de 200 til de, til de 240. Jo, jo, bevares. Men lad os lige prøve at kigge på en aktie som øh, Pandora. <tryk> Hvor har vi den henne? Den kommer der. Og vi kan også. Ej, lad, os, lad os holde os til Pandora her. Æ, Pandora kunne vi jo sige det samme om, og den gav jo det første for alvor salgsignal. Øh, det gav den faktisk allerede her tilbage i januar 16, og så begyndte vi altså at få salgssignaler på stribe her øh, sommeren over 2016. Og der kunne man sige, der kunne vi være kommet ud af Pandora til 870 på ugechartet. Så var det lige en lille tilladelse til at være inde lige her, der, der kunne jeg faktisk sagtens have taget tab. Jeg var ikke inde i den, men, men, men når jeg sådan sidder og backtester, så kunne jeg sagtens have taget et tab på nogle procent her. Men ellers så har jeg i store træk været ude fra 870 og ned i 378 nu. Så det er jo så 500 point. Hvad det er det? Det er omkring er det 60% eller noget i den stil, den er, den er faldet. 70 måske en dag. Så, så øh, man kan sige, at denne her metode til at spotte trenden på den, på den lange, lange uge chart og så ellers time det på, på dags øh, fungerer ganske glimrende, og, og engang imellem så går man glip af nogle, af nogle opture. Et eksempel som jeg også havde her forleden dag, nu Matas den stiger jo. Se om vi kan få Matas til skifte over her. Den er jo steget fantastisk fra de 50 og, og opad nu her. Øhm, og det er også meget fint, men på vores ugechart er den bare stadigvæk i nedadgående trend. Og øh, så kan man sige, hvad nu hvis den spurter her, øh, nu er jeg gået i glip af, af hele opturen. Jo jo, det er jeg da. Men hvis vi kigger på nu prøvede jeg at tegne ind alle de her blå streger. Det er alle de opture, som der har været i aktien, hvor den så har vendt rundt og har givet tab. Og der kan man sige, øh, her kunne man jo have siddet og sagt nøjagtigt det samme og så sagt, jamen gik du ikke glip af den optur der, Hans Henrik? Jo men så faldt den. gik jeg glip den der opture, Ja, men jeg skal godt nok være skarp, hvis jeg skal formå at komme ud præcis på de toppe her. Så var der lige en optur her, som jeg muligvis kunne formå at få vredet den lille smule ud af. Men ellers så har der været opture, som er vendt til fald øh, igen og igen og igen og igen. Og de har faktisk sjovt nok været, været, sådan pænt lige store. Så det kan sagtens være, at det er herfra, Matas den går i 150 så begynder jeg formentlig at få mine købsignaler sådan her op omkring de 70-75 på ugechartet, og så må jeg gå ind på mit dagschart og, time dem der. Så jeg kan sagtens leve med at få de her mindre bevægelser fra 75 til 90 måske, eller lad os sige, at jeg først kom ind ved 80, og den så gik 150. Det kan jeg sagtens leve med. Jeg behøver sikkert være med fra bunden, for når jeg prøver at time det ved hjælp af det her bundfiskeri, så ender jeg personligt som regel Altid med at, at tabe penge. Jeg er ikke specielt skarp til at, at fange dem der og regne ud præcis, hvornår de vender. Og kan man så egentlig bare holde sig til at, at have dem her som, som GN. Vi har brugt de samme resultater til at komme ind i Royal Unibrew i år. Og i Rockwool har jeg været fint inde i. Coloplast har jeg været inde i. Og det er alt sammen ved at sporte en god langsigtet trend, og så hoppe på øh, undervejs på dagschartet. Og øh, det giver en rigtig høj succesrate, og hvis man har nerver til at holde ved dem, jamen, så kan det altså give nogle, ualmindeligt ualmindelige store gevinster. Øh, men det er lidt et temperamentsspørgsmål til dem af jer, der hellere vil prøve at fange dem helt hernede i bunden. Øh, der er nogle store gevinster til jer, når I gætter rigtigt, men til gengæld, undskyld, til gengæld så gætter I formentlig forkert. Øh, lidt oftere, og det skal man selvfølgelig veje op imod hinanden. Så øh, det, var alt, det var egentlig bare lige et kig på, på genmap, fordi flere havde spurgt på den. Den er i 36.2 nu, og jeg sidder selvfølgelig og holder lidt øje med den, og, og puster lidt til den, og, og, og siger til den, at, at nu skal den altså lige så at komme op og gerne lukke her en af de nærmeste dage, op omkring 339 Det kunne være, være ganske skægt øh, for min portefølje her. Der er også flere, der har spurgt til target, øh, normalt så sætter jeg jo sådan en 1 til -1 en som, som udgangspunkt, men det er ikke sådan det, man kan kalde et hard target. Det er ikke, det er ikke, jeg har ikke en automatisk salgsordre liggende her. Øh, det er sådan en, en ting, jeg sigter efter, og når den er nået, så ved jeg, så har jeg sådan lige omkring 2% på hele min portefølje i afkast på den ene aktie. Øh, og, og, og det kan jeg selvfølgelig sigte lidt efter, jeg kan eventuelt tage lidt af gevinsten af og lade resten øh, løbe derfra. Jeg sørger selvfølgelig for at rykke mit, mit stop op undervejs, sådan at jeg ikke hele tiden sidder med, med 2% i, i samlet risiko. Men det var alt for nu, det var lige lidt om GN og, og rundt i lidt af de andre aktier. God investeringsløs til jer derude.